Buggesblod. I Middelfart vokser en særlig plante, som man kalder buggesblod. Hvert forår kommer den op af den sorte jord med blodrøde skud. Om sommeren får den kæmpestore grønne blade. Det er kun i Middelfart, man kalder planten buggesblod. Alle andre steder kalder man den rød hestehov. Nu ved du, at når det bliver forår i Middelfart, så kommer denne særlige plante op af den sorte vinterjord. Dens første små skud er røde som blod. Hvert forår fortæller planten historien om 3 riddere, der blev slået ihjel. Lad os høre, hvad den kan fortælle. Der var engang en konge, der ville gøre sit land større. Han samlede sine riddere og rejste ud for at vinde mere land. Hans navn var Valdemar. Hans mange riddere måtte selv sørge for at have gode rustninger og stærke sværd. De skulle også selv sørge for hurtige heste. Det kostede dem mange penge. De skulle også være væk fra deres familier, når kongen ville i krig. Kong Valdemar var en streng herre, der forlangte mere og mere af sine riddere. Til sidst havde de ikke lyst til at følge ham i krig, men de turde ikke sige nej, for så ville han tage deres borge fra dem. Til sidst blev det alligevel for meget for ridder Bugge, der havde en borg i Jylland. Sammen med 2 andre riddere rejste han til kongen for at fortælle, at han krævede alt for meget af dem. På den tid opholdt kong Valdemar sig på sit slot i Nyborg på Fyn. Det var en kold vinterdag, da Niels Bugge sagde farvel til sin hustru Ingeborg. Sammen med de 2 andre riddere red han den lange vej til kongen. Da de endelig kom til Nyborg Slot, tog kongens søn imod dem og fortalte, at hans far ikke ville tale med dem, og at han var sejlet fra Nyborg for at holde jul på Sjælland. Vi vil tale med kongen. Vi tager afsted med det samme, sagde ridder Bugge. De 3 riddere red ned til havnen og fik en skipper til at sejle dem til Sjælland. Da de var kommet i land, red de straks videre og nåede inden aften til det sted, hvor kongen opholdt sig. Hvad vil I her, mine gode riddere? Spurgte kongen. Høje konge, vi har ikke penge, mænd og heste til at være med i nye krige, svarede Bugge. Jeg befaler jer at gå med i min næste krig. Til gengæld skal I få guld og sølv. Høje konge, vi kan ikke klare det. Hvem skal passe vores borge, vores dyr og vores marker, når vi aldrig er hjemme, men altid er i krig, spurgte Bugge. Jeg befaler jer at gå med. Nægter I, så tager jeg jeres borge og jorder, sagde kongen og slog hårdt i bordet. Høje konge, begyndte Bugge, men blev afbrudt af kongen, der nu var meget vred. Jeg vil ikke høre på jeres jammer. Jeg skal til at holde jul. Gør som jeg befaler, eller I er dødsens. De 3 riddere turde ikke sige mere, når kongen truede med at slå dem ihjel. Kong Valdemar rejste sig og sagde, jeg giver jer 8 dages frit lejde til at rejse hjem. Bag ved kongen stod hans folk. De så truende ud og havde alle hånden på deres sværd. De 3 riddere var klar over, at det var for farligt at sige kongen imod. De knælede foran ham, rejste sig og gik straks ud til deres heste. Vi må skynde os. Vi har kun 8 dage til at nå hjem til vores borge, og det kan tage længere tid, hvis det bliver snestorm, sagde Bugge. De sejlede tilbage til Nyborg og red afsted i galop. De overnattede i Odense, så hestene kunne få hvile og foder. Næste dag red de i snestorm til Middelfart. Da de nåede Middelfart, red de straks af hovedgaden lige ned til skibsbroen. De ville hurtigt over Lillebælt, så de kunne nå hjem, inden kongens frie lejde udløb. Men ingen skippere ville sejle for dem. Hvorfor vil I ikke sejle for os? Spurgte de. Færgeskipperne sagde ikke et ord. De stod tavse og så alvorlige ud. I har jo skibene liggende klar. Vi skal nok betale jer godt, sagde ridder Bugge. Færgeskipperne blev ved at stå tavse og alvorlige. Pludselig kunne man høre hestetramp i den lille gade, der førte ned til skibsbroen. De 3 riddere vendte sig og så 5 mænd komme ridende med dragende sværd. Hvad nu? Råbte Bugge. Færgeskipperne trak sig tilbage. Rytterne med dragende sværd red lige mod de 3 riddere, der også trak deres sværd
og stillede sig skulder ved skulder. De 5 mænd til hest red rundt om de 3 riddere, mens de huggede løs på dem. Den ene af ridderne faldt blødende til jorden. "Stop i kongens navn!" skreg Bugge. "Kongen gav jer frit lejde, det er udløbet, og derfor skal I dø," råbte den ene af rytterne. Nu vaklede den anden ridder og tabte sit sværd. Han blødte voldsomt og sank ned for fødderne af Bugge, der stadig forsvarede sig med sit sværd. 2 af rytterne sprang af deres heste og gik frem mod Bugge, der kæmpede som en løve og stak den ene af rytterne i siden, så han sank til jorden. I det samme kom en rytter ind bag på Bugge og huggede sit sværd i hovedet på ham. Bugge sank som den sidste af ridderne til jorden. De 3 riddere lå døde i en stor blodsø, der hele tiden voksede større, fordi blodet stadig løb fra deres sår. De 4 overlevende ryttere red tilbage til den kongelige borg Hindsgavl, hvorfra de var kommet. Der blev helt stille. På jorden lå de 3 riddere sammen med den rytter, som Bugge havde fået ram på. Folk kom ud af deres huse. Byfogeden bad nogle mænd om at grave et hul, så man kunne begrave de døde. Folk i Middelfart vidste godt, at det var kongens ryttere fra Hindsgavl, der havde slået de 3 riddere ihjel. En tid efter kom kong Valdemar selv til byen. Han ville ikke høre tale om, at det var hans folk, der stod bag drabene. I stedet bad han slotsfogeden på Hindsgavl om at udpege dem, der havde slået ridderne ihjel. "Det er marsvinjægere fra Vestergade," svarede slotsfogeden. Kong Valdemar vidste godt, at det var løgn, for han havde selv sendt en mand til Hindsgavl med bud om, at de skulle dræbe de 3 riddere, når de kom til Middelfart. Kongen havde også befalet, at man skulle skyde skylden på marsvinjægerne. "Lad mig se, hvor de marsvinjægere bor," sagde kongen. Kongen og hans folk gik nu til Vestergade, hvor slotsfogeden udpegede 3 huse, hvor der boede marsvinjægere. "Giv dem, der bor i de huse, en bøde til evig tid," sagde kongen, og sådan blev det. Da Ingeborg på Bugges borg i Jylland havde ventet længe på sin mand, kom der en dag bud ridende fra Middelfart. Fra borgtårnet kunne Ingeborg se en enlig rytter komme ridende over Vindebroen. Det var ikke hendes elskede mand, der vendte hjem, men en fremmed. Sendebudet fra Middelfart kom ind i borgstuen, hvor han fortalte Ingeborg, at hendes mand var blevet slået ihjel i Middelfart. Da foråret kom, voksede planter frem på det sted, hvor de 3 riddere havde ligget blødende og døde på jorden. Da de første røde skud spirede frem af den sorte jord, sagde folk i byen, at det måtte være Bugges blod.